3 liter benzin. Jeg lukker lidt benzin. Det er aircondition fra et højhus eller sådan noget. Bare en blæser. Prøv lige at se, hvor jeg er her. Du får lige sådan en fætter. Jakob, du skal også lige have en. Jensen, så skal du lige have en også. Ved du hvad, jeg har? Ved du hvad, jeg har? Hvad er det, du flyder på en? Se, det er mesteren, han står fedt med apparatet her, hva'? Prøv lige at zoome ind på det sorte brød der. Der er en, der har fået nok. De er gode. Hvad så, Santa Claus? Ja. Det der, det duer op på TV1000 kl. 12 en aften. Det er opstarten. Det er rent faktisk gangbang, I inviterer til.